velkommen til. Skal vi spille Minecraft Let's Play sammen med Max, ikke også, Max? Yes, og vi skal til at bygge et hus. Vi har allerede skaffet nogle materialer, så I ikke behøver at se på det. Vi lader bare som om, at vi ikke lavede en fight record, ikke også, Max? Ja. Godt. Det er meget. Det er mig. Vi skal sådan bygge et hus, okay. Hvor skal vi bygge et hus hen? Kom. Jeg ved ikke, bare run. Vi skal få et windshield. Okay, vi løber bare hver for sig, så finder vi et, okay? Ja. Vi skal finde et forholdsvis åbent sted, men hvor der alligevel ligger træer og sådan noget tæt på. Yes. Vi gider ikke bo inde i sådan noget fucking ligesom det her. Det er Hvor sådan man noget skal løbe lort. 30 kilometer, altså. Så passer det ret. Vi skal finde det helt perfekte sted. Yes. Og det er ikke sådan noget, man bare lige slår et hus op, og så bare, altså det er lige ens basic. Nix. Vi skal finde det helt ret i. Jeg tror, der er noget spændende oppe bag den her. Hvorfor er der så mange worlds? Altså 1, 2 og 3. Det ved jeg ikke. Don't ask me, bro. Så tror jeg selvfølgelig, der er en kæmpe fri eng her. Og så er der bare... Men jeg regner med, at der er noget derovre, så vi løber den vej. Der er ikke så mange personer lige nu. Der har været på stykker, men... Der var faktisk Livet, fordi at de kommer på skinnen, så kan de hinanden hacke, og så er man altså kraftigt med også irriterende at høre på. Så. Yes, jeg har fundet køer! Jeg har fundet en ko! Nej, det var bare en blomst. Men fuck, kunne jeg finde en blomst med en ko? Min hund, den sidder og piver, fordi at min lille søster har lige fået sådan... der er et hul. Der er et hul. Det er lige så, der har lige fået sådan en hvad? Og der er ko. Sådan en fugl. Jeg har fundet en Markus. Du må ikke tro på det, du må ikke tro, det er ko. Nej, du skal ikke ind i lavaen. Du please gerne være med at gå ind i lavaen. Jeg har fundet et sejt. Nej! Fuck noget pis. Jeg har fundet et sejt sted. Har du? Au. Ja. Der er en ko der, Kom her. Og jeg glemte timer. Hvad hedder det her? Igen. White stain clay. Hvad fuck er det her? Hardened clay. Start sådan der. Okay, så tipper jeg lige til dig. Gør det. Det er sgu da et fucking lortested, det her. Så kan vi lave vores hus op på den der i midten. Den her der. Fy for satan, det skal vi sgu da ikke. Det er et lortested at bo det her. Ah. Back. Findes det lort? Jeg synes altså, det var pisse godt. Det synes jeg ikke. Der er en ko. Light grey stained clay. Nå, jeg tager noget af det clay her i hvert fald. Ja, gør det. Det kan vi lave gulv ud af. Det ser faktisk nice ud som gulv. Der må være noget om bag. Nej, der er sikkert også træer af helvede til. Derfor. Det kan vi godt ikke. Very nice. Bang! Der fik jeg ikke noget af, jo det gjorde. Kom, en åbning. Jeg gider ikke til at. En åbning, please. En åbning. Fuck, vi har løbet den helt forkerte vej, altså. Har vi bare løbet den forkerte vej? Det er være penis. Der er bare træer ud over det hele, hvor jeg står. Det er virkelig. Det lyder ikke så godt. Men det er det jo egentlig, men... Spørgsmålet er, om vi bare skal bo her så. Altså et sted, hvor der er mange træer. Hvad? I have found something. Eller I found something. Der er en hest med en sadle på! Er der også en til mig? Nej. Jeg fik slet ikke et smil på læben, da jeg sagde nej. Nej, det er heller ikke den der lille... Men der er en ko til dig, hvis du vil have en. Må jeg ikke få en gris med en sadel på med en... Jesper, den er min, yes! Kom så hest, så kører vi! Det er snyd, det er Så ikke. kører vi hest. Kan vi Øj, den steger, fuck, der er mange køer her. Okay hest, hvor skal vi hen? Wow, du kan ikke svømme,
I forgot. Fuck, man. Fuck, jeg kører lort til. Kører. Ja, Justus. Kig dem gennem her, den er alt for fed. Fed hest. Alt for fed hest. Fuck, det er besværligt det her. Lol, den har også iron-rustning. Sæden og iron beholder jeg. Så må den sætte med så lige... løb videre hest. Der er givet kræfter med kage. GG. Fuck, og bare efterlader sådan en hest. Fedt. Ja, jeg har fundet... Yes! Jeg har fundet en åbning. 100p, 100p, 100p. Grund til at spamme hopper, når jeg i træ på den højde, det er fordi, at det går hurtigere. Det ved jeg lidt for meget Hunger Games. Yes, er der en åbning? Yes! TP til mig. Fucker, yes, man. Og der ligger træer lige herovre. Amen altså, hvor det beauty. Prøv TP til mig. Jeg skulle løbe lige min stopper. Ja. Hvor det GG. En åbning, og der er træer lige ved siden af. Wow. Jeg kan ikke se dig. Nå, det er du. Okay, vi bygger et hus lige her. Lige her. Vi bygger det lige her. Har du, hvor meget ler har du? Ler? Ja, skulle du ikke nok noget af det der clay der? Nå, jo. Hvor meget har du? Nå, nu skal jeg lige... jeg har 1, 2, 3, 4 stacks. Giv mig. White. Giv mig. Nu vil jeg også selv have 2. Og så har jeg nogle orange og... Nej, vi bruger bare de hvide der. Okay, vi skal bo her. Okay. Ej, vi bor her, så vi skal lige have udvidet lidt her. Jeg fik lige en diamant. Det er fordi jeg har så højt mining skill level, så I skal ikke brokke jer. Det er bare noget med serverens plugin. Det kan I også blive. Så, vores første diamant. Men jeg må god. Pretty well. Og nu er der selvfølgelig en, der ringer til mig. Jeg undskylder lige for det her, YouTube. Haha. Hvorfor har jeg sådan en her? Måske til beklage, det var lige en water som skal. Jeg er død. Kæmpe hat. For Hvor fanden er alle mine ting henne? ja, det ved jeg sgu ikke. Du har dem alle sammen. Nej! Jeg skal lige bruge det der toast. Nej, nu bliver du net. Jeg skal bruge en skål. Har du en skål? Nej, fordi jeg er lige død. Skål juice. GG. Alle mine ting. Nu bliver det også mørkt. Bum. Sæt faktor. Jeg kan virkelig godt bruge en skål. Jeg spiller med shaders, hvis jeg har så det har jeg nok, men altså. Det må I så bare lige leve med. Okay, hvor bred skal den være? Det ved jeg ikke. Hvor bred skal den være? Okay. Al mit mad. Kan jeg godt kritisk? Ja, det kunne jeg kraftedeme. Lol. Plejer jeg ikke kun efter 7 timer. Nå, GG.
skal nok holde nogle monstervæg, det der. Sker der for det der, mand? Du kan sikkert høre min mor eller sådan noget. Kan høre din lille søster. Og din mor. Kan høre hele lortet. Hey, hvorfor laver du bare hul i jorden? Det er nok til det om, jeg hakker det område, nu vi skal bo. Vi skal faktisk bruge noget mere klæde. Så når vi skal bruge noget mere, så skriver du bare lige skot der bag, ikke også? Men jeg Nej, stod hvad lige... laver du? Jeg graver rundt om. Fuck du, ej. Hvad? Ja, der skal jo ikke være græd her, der skal jo være græs. For helvede. Kæmpe hat, altså. Fuck, du er en hat. Ha, nu går den efter dig. Oh, you motherfucker. Oh, you bitch. What do you got? Okay. Så min tjekkerfinger er ikke lige så god, som den har været. Hver gang jeg slår dem, så bliver det bare enemy blinded. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skid. Prøv at se, mand. Så bygger du alligevel. Pik, fjes. Hertil. Der er en zombie efter dig. Så går den Sjok. hertil. Åh nej. Okay. Åh nej, mine zombie, og den ligner sådan en jøde. Hvad fanden er No du med hate. at gøre? No hate. No hate, no okay. Mine zombie! Hjælp Ja, mig. jeg rører den ikke. Ja. Okay, brød, hurtigt. Brød. Fuck, spider, nej, jeg vil ikke dø. Hallo, hjælp mig. 2 sekunder, jeg skal lige ud. Hjælp mig! Fuck, du er en hat. Okay, jeg har min ting. Har jeg ikke? Jo, jeg har. Nej, jeg har ikke min ting. Overhovedet. Fuck det. Okay. Der er min pickaxe. Sword. Fuck. Det var først på... jeg tror lige, jeg har mistet det hele. Nå, men det ved jeg nu. Markus han skulle lige et eller andet, jeg tror i hans familie lige synes, de skulle irritere ham lidt. Og så ordner vi det bare alene. Jeg skal ikke komme ind på det der. Okay, nu skal jeg sætte nogle flere torches. Okay, små mobs. Okay, nej. Jeg sagde nej. Nej, nu bliver jeg gang rippet over i hovedet og røv, altså. Hold det væk. Jeg har lys. Er de bare... Du må meget gerne hjælpe. Markus? Ja? Du må meget gerne hjælpe. Ja. Ja, så er vi lige nu. Så er Spider bagved dig, i nakken. Fik den. Fuck, der er en witch. Fuck, man. En til zombie, mand. Hvorfor er der så mange? Det ved jeg heller ikke. Kræfter med tisch, vi er lækker eller sådan noget. Og så kommer alle dyrene bare flyvende hen til os, mand. Flyvende lige frem. Nej, bare. Skal man bruge kobbelflak? Vi skal faktisk bruge meget mere clay. Skal vi? Ja, kan du skrive også der back og så skaffe noget? Jo, det kan jeg faktisk godt. Exakt. Nej, du har også 2 stacks. Prøv lige at give mig alt dit. Og så skriv også der back og så skaffe noget mere.
Give me your... Jeg har kun stærkt tilbage nu. Jo. Jeg ved ikke, om det er nok. Fik jeg lige dem mere? Okay, det var det ikke. Fuck, der er også mange men, mobs herovre. Ja, lyd dem. Jeg kommer sgu ikke til at hjælpe dig. Hvad? Jeg kan ikke hjælpe dig. Nej, det behøver du sgu heller ikke, altså. Det var godt, fordi jeg er sådan et stykke op i luften. Et stykke går op i luften. Ej, jo, det er fint. Det er fint. Okay, jeg fik lige en CD. Jeg er level 537 i skovleskæret level. Ting. Nej, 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 nej. Kan du godt glemme alt om din lille fucking... Bande, hvor fanden bliver det nu, Ralle? Nej! Enderman! Hjælp, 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 hjælp! Jeg dør. Ja, dag! GG. Gøy! Ralle, ikke også? Gøy! Jeg har et halvt liv tilbage. Ja, prøv at komme til spawn. Det ordner vi efter den her episode. Nej, fordi at, det er ikke noget, du lige kan ordne. Vi snakker om det efter den her episode. Bare spil survival. Nej, fordi at, det er lidt svært at få fjernet. Bare spil survival lige nu. Jeg tror Ja, gerne så- lige, du skal lige se Ja, det. ja, men lige efter det er færdigt lige om lidt, tror jeg. Simon. Så jeg er Ralle, vi har haft rigtig mange problemer med ham her, og han er simpelthen altså største. Jeg bliver Men nødt til hans at mor har åbenbart sådan nogle selvmordstanker, hvilket er det rigtig sørgeligt, men jeg forstår ikke, hvorfor det skulle ud over mig. Og det Ja. har hun haft, og han siger, Creeper. Fuck yeah, Creeper. Give me all my things. Thank you. Nå, men Creeperen fik det lige smadret lidt. Det er altid meget godt. Nu skal jeg se, Altså, jeg er lige gået i game mode, fordi jeg skal lige ordne det, der er sket hen i spawn. Nej, lad lige være med det. Jeg vil gerne lige se det først, inden du ordner noget. Bare spil survival nu. Please lad være med at ordne noget. Man kan jo ikke komme væk fra spawn, så. Bare lad være. Bare lad være. Okay? Okay. Tak. Fordi der er alligevel ikke nogen personer lige nu, tror jeg. TP. Ja. Okay, jeg tror lige, du havde en ironskov. Hvad? Jeg tror lige, du havde en ironskov. Nej. Okay, hvad skal du for det? Den bliver ved med at være, hvad hedder det, enchanted. Du skal ikke slå mig. Og der er en rød svamp. Har du den anden slags svamp, skal vi lade det sidde. Ja, jeg har den anden svamp. Find skal vi lade soup. Jeg lige dropper den der. Soup det med, og fuck godt. Cocoa beans, hvordan kan jeg få det? Cocoa beans, det får du af nok jord, fordi du er så højt jordskill level. Ellers så kan jeg ikke huske hvordan. Det var spawner er sådan rimelig ødelagt, vil jeg sige. Ja, men det ser vi på efter. Lige nu skal jeg bare lige spille survival. Eller skal vi bare lige spille survival. Nu vil jeg bare gerne Og det her, det er nok, mig og Markus, vi snakker rigtig meget sammen, så det her skal nok blive noget, der kommer tit det på kan også godt kanalen. være, der kommer regner nogle med. gæster med. Ja, det er måske nogle af jer. Og Markus, han, hvad det hedder, han kommer med glæde over til, hvis jeg er 15 år. Så piger derude. Jeg kunne Tror ikke høre, bare, hvad du stopper. sagde, fordi at der er Skype-samtalen lækket. Gigi. Det er egentlig godt. Nå. Ja. Det er lige Okay, meget. alt det er bare i rødt og orange af mine tools. Altså. Ej, jeg kan slet ikke tænke på, hvordan spawn ser ud lige nu. Ja. Ej ja. Fy fjols.
Ja, kan vi dække det hende? Yes, there we go. Fuck, det ligner bare gudverden det her, altså. Det var smart at have bygget det. GG. Okay, vi laver den bare en, så skal der bare ellers bare være vinduer. Vi laver den bare en. Du gør det forkert. Den skal ikke være på helt ydersiden, den skal lige indtakke ind. Hvorfor? Så ligner det sådan noget moderne noget. Nej, lad med det. Det er lige meget, det er lige meget, det er lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Men hvorfor skal den indtak ind? Fordi det skal være moderne. Det giver, okay. Men Markus han er fucking god til at bygge, så det er ret godt. Hvad Markus? Jeg er en giraffe i hvert fald. Det kan vi så ikke godt lide. Så jeg er i hvert fald en pro med, hvis man kan sige det sådan, det kan man nok ikke. Jeg skal gøre med den kiste, der står lige der. Jamen altså. Hvad fanden skal vi så gøre med det her herude måske? Jamen, prøv at se, så går vi lige sådan. Hvis vi siger. Så skal Hvor vi er så... det her? Den skal lige en tak højere, tror jeg. Tænkte jeg også lige på. Hvorfor står jeg og prøver at smadre det med en skov? Fordi du er Markus. Ej, det er rigtigt nok. Den skal være den her højde. Nej, fordi ellers ser det bare dumt ud. Det skal være højere, det skal være en højere. Nej, den skal være en højere! Nej. Ja! Ellers ser det dumt ud med ruderne. Men okay. Men okay. Jeg kan godt lide, at du bare overgiver dig. Jeg skulle ikke se det. Fuck, jeg kan ikke se noget af den her texture pack, fordi det er så fucking lyst. Så brug Facebook. Jeg tror shaders og specs. Det er en ret dårlig kombination. Jamen, jeg bruger ikke specs mere. Den gør jeg heller ikke. Jeg siger det bare. Jeg bruger også specs rigtig mange gange, men nu er det bare Facebook. Der er det shit. Så tak til Daniel Bryan. For ligesom at have vist med det. Ej, det var faktisk ikke mine venner. Nej, Brian fra Danmark, Daniel Bryan, what? Men det var den her episode. Jeg håber I nåede den. Hvis I nåede den, så husk lige at give den et like. Hvis I ikke nåede den, så husk også at give den et like. Og smid endelig i comments, hvis I har nogle spørgsmål. Jeg skal nok svare på dem. Så vi ses i næste video af et eller andet. Det ved jeg ikke, hvad det bliver. Måske bliver det noget Assassin's Creed Black Flag. Men vi ses i næste video. Hej.